Vi er i gang. Hvad? Goddag. Mit navn er Tobias Robertsen, og vi er i dag taget ud til Greve Gymnasium for at finde ud af, hvordan en moderne læringsproces fungerer. Fucking lortdukker. Vi går nu ind på skolen. På Greve Gymnasium er der 1400 elever, hvoraf 400 af dem er førstegangere. Dette er indgangspartiet, hvor alle elever skal igennem hver. På Greve Gymnasium er der generelt en meget høj disciplin blandt eleverne. Vi er nu på vej i idrætssalen for at finde nogen, vi kan interviewe. Hej. Har I idræt? Nej, vi pikker bare, vi vil biologi. Fuck you. Nå. Hvorfor har du valgt Greve Gymnasium? Ja, alle de seriøse steder lå for langt væk. Okay. Jamen, hvilket fag er så dit yndlingsfag af dem, du har nu? Ja, det må så være fritime. Hvilke former for transportmidler bruger du så i skole? Ja, nogle gange kører jeg sort i toget, nogle gange sort i bussen. Ja, og så kører jeg også andre gange på en sort cykel. Okay. Jamen, har du nogen yndlingslærer? Ja, for Carsten, matematiklærer, sidder Sjældent Tull, så har du kunne give mig 4-taller. Det er fucking fedt. Yes. Vi går videre. På Greve Gymnasium har eleverne en meget høj arbejdsmoral og renlighed. De engagerer sig meget i den form. Nå, unge mand. Er der en opgave, der driller? Nej, det var bare... Det var min pummer, der døde. Men uanset hvad der sker med alt det andet, så er det vigtigt ved Greve Gymnasium, at de har et rigtig godt venskab. De har et rigtig godt sammenhold. Og det gør så, at de alle sammen kan... Er du dum? Jeg har fået folkesforstørret, som er på en bedste tid. Ja, så er vi vist tørlige. Jeg klipper det væk. Er du klar? Den filmer lige nu. Og du kører, når du er klar. Du kører, når du er klar. Fraklip det der. Men uanset hvad... Okay, gå lige tilbage. Bare for at blive ved med at filme. Ja, når du så lige har slået ham der... Jeg skal lige slå ham der. Ja, så kan du bare gå ned.